Jeg har købt kakelakker. よろしくね。Se, jeg har købt kakelakker til min tarantula. Vil du se? Se. Vil du prøve at æde den? Nej tak, helst ikke. Og den har vinger. Den kan flyve. Helst ikke. Og ser jo lidt dejligt. De skal have vand. Jeg er lovet på, før de falder ud. De skal bare have lidt vand. Det tror jeg ikke, de vil have. Jo. En lille bitte smule vand. Og så kan de overleve flere måneder. Jeg tror, de har det fint ude. Uden vand? Nej. Jo, det tror jeg. Jeg har slået det op på Google. Sådan der. Ja. Så kører vi bare. Nej! Nu fik min tarantula ikke mad. Nej, det gjorde den ikke. Dræb den! Det er skadedyr. Tramp! Ja, sådan der. Tramp! Den er død nu. Er den død? 1, 2, 3, 4. Jeg købte 5. Jeg købte 5. Er den der henne? Den er der! Lige under din fod. Tramp! Ja, sådan der. Nå, så må jeg hen og købe nogle nye. Jeg har lige købt kakelakker til min tarantula. Okay. Skal jeg se? Er de ikke søde? Jeg synes, de er søde. Jeg overvejer næsten at beholde dem. Jeg er rigtig glad for dem. Men har I nogensinde set en fugleedderkop før? Nej. Har I ikke set en fugleedderkop? De er rigtig store, og så har de hår på deres ben. Og så har de 6 ben. De er rigtig flotte. Kan du ikke? Hov! Ej, nu skal jeg af! Nej! Så samler vi dem da bare op. Nej! Nu bliver mor sur. Er de oppe? Så må du hellere beholde låg på en anden dag. Ja! Værsgo. Tak skal du have. Selv tak. Jo, tak og i lige måde. De er så søde. Nej, mor.よろしくね。 Har I nogensinde set en fugleedderkop før?